Hej igen. Nu er vi til den her del, hvor vi skal kigge på, når man nu har placeret sig med stol og bord. Hvad gør man så i forhold til med laptop, tastatur og andre, med mus, papir osv. Så når man sidder her, jamen, så er det rigtig fint at komme frem og så have en god arbejdsstation for laptopen placeret på den her måde. Nu er det en ældre version, nogle er lidt mere tynde i det, men få placeret sådan, så I sidder behageligt. Vær opmærksom på, at skærmen skal være uden reflekser fra andre vindues lysindfald. Det er generende for øjnene. Sørg for at sætte jer sådan, så I husker at få hovedet lidt tilbage og kan kigge lidt mere nedad. Så lad være med at flytte skærmen op i højden. Det er anstrengende for øjnene at stige lige ud hele tiden. Det, I også skal være opmærksom på, det er musarbejde. Nu er det en med kabel. Det kan også være trådløs. Hvis I er venstrehåndet, jamen placerer I nu på den her måde, så I kan sidde stille og roligt og arbejde med musen. Og så igen modsat om med højre, at det er den her vej, I skal gøre. Sådan, så er det lidt mere behageligt, så I kan få den her variation ind, at variere, hvordan hviler jeres skulder, albue ned på bordet, så I har en mere kontrol over musen og kan hvile. Tag i tastaturet et eksternt tastatur, og så arbejder med skærm igen, få placeret jer sådan, så I har plads til at flytte skærm, tastatur, så I sidder behageligt og understøttet fra albue frem til håndled. Sørg for, at tastaturet er fladt. Jeg ved godt, at det her det kan løftes op og så videre, men jeres håndled har ikke godt af at blive ved med at ligge og være alt for bøjet op efter. Så egentlig flat og sidde og taste frem og tilbage, så vil I egentlig kunne få det til at passe sammen. Papirer. Placer, det kan godt være det bedste, man placerer det, man kigger ned og taster, hvad det skal læse, den her igennem. Men altså, det er lidt en smagsag og en variationsdel, man kan gøre. Er det okay at lægge papirerne herude og arbejde på den her måde, kan man bedre lige lægge herover. Jamen er der ikke plads over, jamen så er man selvfølgelig nødt til at rykke sig sådan, som har tingene kan ligge rundt omkring sig. Sørg for at få pauser ind. Det er jeres kruser. Egentlig komme op og stå, sådan så I får en variation. Det, der er det væsentlige i forhold til sådan en arbejdsstation, det er, at I undlader at sidde der i den samme position i flere timer ad gangen. Variation er vigtig. En tre kvarter til en time, så skal I have en 5-10 minutters pause, hvor I aktivt kan lave nogle forskellige øvelser. Så det en aktivitet kan være, ud at hente sig en kop te, kaffe, kakao, kruse vand, hvad det ellers har behov for. Vi har nogle andre videoer, hvor man kan se, hvad man gerne må lave, også i aktive pauser.